Buongiorno. Velkommen til Formula TV. Hej biltosser. Hjertelig velkommen i køretøjet. Jeg er på vej hjem fra endnu et dejligt Cars & Coffee arrangement, og det giver mig anledning til at reflektere lidt over, på hvilken klangbund et sådan Cars & Coffee arrangement har sin berettigelse, og hvor vigtigt det er, at vi... Altså, vi er heldige, at der er nogen, der arrangerer det, men også vi er heldige, at vi kan komme til det. Og jeg vil gerne fortælle en lille... Eller jeg vil gerne dele en lille observation. Jeg ved godt, det er håbløst umoderne i dag, jeg siger, at drenge er mere interesseret i biler end piger, men det er nu ikke desto mindre min observation. Og jeg har faktisk som motorcyklist bemærket, at man kan kønsbestemme et spædbarn allerede, når det er 6 måneder gammelt. Længe inden barnet kan gå, men en af de første motoriske evner, barnet får, det er at styre sit hoved. Jeg har lagt mærke til, når man på motorcykel kører forbi en barnevogn, så gør drengen sådan her. Og det gør piger bare ikke. Og undskyld piger, men det gør de altså bare ikke. Drengene er interesseret i det der, de reagerer på lyden af en motorcykel. De ved formodentlig ikke, hvorfor, men de gør det. Det er min klare overbevisning. Når drengen bliver 3-4 år og sidder i børnehaven, så sidder han nogle gange og tegner. Nogle gange tegner han biler, nogle gange tegner han lastbiler, men nogle gange tegner han også nogle andre biler. Og han behøver ikke at vide ret meget om biler, men han ved godt, at der er nogle biler, der er federe end andre. Og tit så lægger han sig til og... Lægger han sig til, se nu slutter. Tit så kommer han til at tegne bilerne, som værende sådan lidt brede og lidt flade og lidt frækkere at se på. Hvis han har tusser eller farvekridt, så kommer han tit til at male dem røde. Han behøver ikke at vide, hvorfor han maler sin sportsvogn rød, men det er tit det, der sker. Når han er 8, så spiller han bilspil, har bilplakater på sit værelse og spiller GTA eller Need for Speed eller et eller andet bilspil på sin computer. Han har måske en storebror, der hjælper ham. Måske leger han bilsamler med sin far, når han kører til badminton. Du tæller folkevogn, jeg tæller Fiat, vi ser, hvem der vinder. Han kan som regel kan han identificere langt de fleste biler om natten på deres baglygte design. Han ved noget om biler. Det interesserer ham. Han har sat sig ind i det. Han gør sin research, han fører nogle samtaler. Op igennem teenageårene, der drømmer han selvfølgelig om at få bil. Han er måske heldig, han har nogle kammerater, der har bil, han kører med. Og han filosoferer over, hvad for en bil han en dag skal have. Når han bliver 17, så bliver han sig selvfølgelig til kørekortet. Når han bliver 18, så skal han måske have sig en bil, hvis han er heldig og har midler til det. Og det bliver ikke den drømmebil, han altid har haft på sin plakat, men det bliver en eller anden bil, og den er han glad for. Og han nørkler formodentlig med bil og skruer på dem og har idéer og tager i biltema eller T. Hansen eller et eller andet og kører et sæt nokkertrosser eller et betræk til sit ret. Han er formodentlig interesseret i den bil. Og så går der en lang rejse i den unge mands liv, hvor han drømmer om en eller anden form for bil, han gerne vil have. Og så har jeg lagt mærke til, at når han bliver 45, 50 måske, så er der endelig kommet lidt penge i kassen. Det kan være, at han har fået et godt job, det kan være, at han har fået en fin bonus, det kan være, at han har arvet, det kan være, at han har vundet i lotto. Eller det kan være, at han bare har spinket og sparet i årevis, mens hans kammerater skulle på bytur og drikke bajer og fyre den af. Så har han lagt penge i et syltetøjsglas, fordi han har den her klart definerede drøm om, at han en dag vil have sin drømmebil. Og indtil nu er historien skøn og dejlig og smuk, specielt hvis han også får den. Jeg har bare lagt mærke til alt for ofte, at når manden så får sin drømmebil, så får den ikke rigtig brugt. Han synes måske ikke rigtigt, at han kan køre ud til kunder i den. Han har måske en forskning om, at kunderne synes et eller andet negativt om ham, hvis han kommer i en flashy bil. Han synes ikke rigtigt, at han kan køre på arbejde i det. Han har en eller anden forestilling om, at hans kolleger eller måske hans ansatte tænker et eller andet negativt om ham, hvis han kommer i en smart bil. Han bryder sig ikke rigtig om at køre børnene ned i skolen. Han har en fornemmelse af, at de andre forældre nede i skolen, de tænker et eller andet negativt om ham, når han kommer i en bil, der er ud over det sædvanlige. Og så ender det med, at han mutter sig alene, kører ned til havnen en gang imellem og spiser en is. Og så bliver det ret hurtigt trist, så bliver det et antiklimaks. Han får ikke brugt bilen. Så står den ude i garagen, og når så kammeraterne kommer over, fordi de skal spille dart eller se Formel 1, så skal de ud og se det røde svin. De starter den op på kold olie. Vind! Det er den ikke særlig godt af. Og efter 3 år kan han se ned i sit regnskab, den har været til service 4 gange. Det har kostet 20.000 kroner hver gang. Han har kørt 640 km i den, og så siger hans kone, skulle vi ikke hellere et sommerhus eller en båd eller et eller andet? Og så siger han, jo, det kan jeg sgu godt se. Og så bliver den solgt. Og så bliver han en af de triste mænd, der står på tankstationen og siger, ja, jeg har også haft den for egen gang. Jeg har set det for ofte til, at det kan være en tilfældighed. Det er ikke noget, jeg bare hiver op af hatten. Jeg tror desværre, det er det, der sker for mange, og det er lidt ærgerligt. Og derfor, for nu at komme tilbage til bolden, så er de her Cars & Coffee arrangementer, eller alpeture, eller dannelsesrejser, eller track days, eller tur ned på en eller anden tank, hvor man står og sparker dæk, de er vigtigere end som så. De tjener et højere formål, for de skaber et miljø og en venue, hvor man kan tage sin bil i spil, møde nogle ligesindede, udveksle røverhistorier eller løgnehistorier og erfaringer, og få dyrke sin bilglæde. Jeg er nået til den konklusion, at hvis man er mutters alene på en øde ø, så er det lige meget, hvor fed ens bil er. Den er ikke særlig fed. Man er nødt til at have nogen at dele det med. Og derfor vil jeg varmt anbefale, specielt efter I har set den her lille film om Cars & Coffee, at I holder øje med vores eventkalender hos Formula, eller at I ser jer om og lægger mærke til, hvad der ellers er bilarrangementer, og kommer ud og kører.
Min store helt er Magnus Walker. Han kommer egentlig fra Porsche-samfundet, men han har et mantra, som jeg rigtig godt kan lide. Han siger, get out and drive, og det planker jeg lige her. Get out and drive. Vi er i Vejle, og det er det første Cars & Coffee arrangement. Vi skal nok få set nogle dejlige biler, og jeg håber, vi også får talt med nogle dejlige biltosser, for det er jo det, der ligesom er hovedtemaet i Cars & Coffee. Søren, ja. Du har en GT4 Dino. Ja. Og den har en særlig plads i mit hjerte, fordi du har købt den af omvej fra min gamle ven Peter Stjøt, som desværre er død. Ja. Og må jeg spørge dig, hvorfor har du lige den? Fordi min kone ikke vil have en rød Ferrari. Ja. Så fandt vi en blå. Det tror jeg også var hans plan dengang. Og så synes jeg, den er sjov i forhold til 308'eren, som er den almindelige og den smukke, at den har lidt mere kant og lidt mere sjældent, så det faldt jeg for. Ja. Hvad bruger du den til? Fornøjelseskørsel om sommeren. Cars & Coffee. Ja. Og så have stående i garagen og kigge på om vinteren. Der holder en helt fuldstændig mageløs bil, som jeg lige sniger mig ind på her. Sniger mig bagom for at komme hen til den. Og så står jeg ellers helt stille. Lancia Stratos, selvfølgelig med den attraktive Ferrari-motor. Vi skal finde ud af, om det er en 2,0 eller 2,4. Det viser sig om lidt. Jeg skal nok få fat i manden, det lover jeg. Der står 2,4, 190 heste, så det er den, vi kender fra Dinoen. Det er det helt rigtige spejl. Den måde, ruden trækker op og ned på, er unik. Det er en fantastisk bil. Det er en Punto Abarth. Ja. Det er en Punto med brede fælge i mere end en forstand. Ja. Og dem er der ikke mange af. Hvorfor, altså, det er formodentlig den eneste i Danmark. Det tror jeg. Der er i hvert fald en eller to i Danmark. Og nu har vi jo ikke en halv time til det, men fortæl lige, hvor ved adskiller den sig fra en almindelig Punto? Altså, den har jo de bredere plastikskærme på og andre kofangere og mere pumpet motor og anden kabine. Og... Det er din helt nye bil. Den er fra i forgårs. Og en bil fortæller jo meget om en mand, og de kryds, man sætter, når man laver sin bil, fortæller jo rigtig noget om en mand. Vil du ikke lige kort tage os igennem den farve og det interiør? Hvilke tanker ligger der til grund? Jamen, det er jo startet lang tid siden. Der synes jeg var meget progressiv at valge den grøn, men det gør jeg alle som nu. Grøn er åbenbart det nye sort. Det kan man sige, ja. Og jeg har faktisk også bestilt den i British Racing Green. Ja. Men den er ikke metal. Nej. Den bliver sådan lidt army grøn. Okay. Til den her Verde Selkvæg, den her, som så er en grøn metal i stedet. Hvad hedder den? Verde Selkvæg. Selkvæg? Ja. Nå. Så vidste jeg fra starten, at den skulle være kur ved at indvende, fordi at jeg havde en F8 før, og det var den også. Ja. Og det vidste jeg, at det passer godt til. På den her har jeg så, det øverste instrument bare i kur jo også. Den farve er så farvehovedet, fordi det giver nok genskin i forhovedet. Ja, men der er de tit tofarvede. Ja. Men det gjorde du af æstetiske hensyn. Du offrer funktionaliteten på æstetikkens alter, kan man sige, med et pompøst ord. Ja. Men nej, de sagde faktisk, at det var den lyseste leder, de ville lave instrumentbordet i. Du kan ikke få det i base, for eksempel. Nej. Det giver bare genskin. Og den lille, diskrete tricolore derinde, er det et kryds, du har sat? Ja. Det var også... Der skulle være et eller andet, så ikke vi... Det grønne passer til udvendigt, det røde passer til GTS-skin, og så... Ja. Man siger, at den grønne streg i La Bandiera Italiana, som det hedder, symboliserer de grønne marker, og det hvide bånd symboliserer sneen i bjergene, og det røde symboliserer alt det blod, der er spildt i kampen for Italiens frihed. Okay. Nå, Kevin, nu går dagen på hel. Det har været en skøn søndag, og jeg havde glædet mig til at spørge dig her til sidst. Hvordan synes du, det er gået? Jamen, fantastisk dag. Vejret har været med os, og... Jamen, masse fede biler og en masse biltosser, så det er super fedt. Og fra et dejligt Cars & Coffee arrangement i Vejle, kører vi nu over Storebæltsbroen og fortsætter lejen i Lyngby med en tur op til Helsingør, hvor der også er Cars & Coffee. Må jeg spørge, hvad I kører i? Vi kører Roma. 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 Var det jer med den blå Roma? Ja. Det er en fandme en dejlig bil. Ja, ja, jeg er meget glad for den. Og må jeg spørge sådan helt småbanalt, hvorfor kommer I til sådan noget som det her? Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg er bilnørd. Ja. Skal man være med? Du ved, hvis man skulle sige 50-50, kommer du for at vise din egen bil frem, eller nej, for at se de andre? For at se de andre. Ja, I har i Cars. Ja. Hvad kører I? Jeg kører en BMW M4, en blå, der står dernede. Sådan en special edition for Individual. Det er sådan en silkemat. Ja. Ja. Det er en, som BMW lavede, havde stået i udstilling i 3 år, og så fandt jeg den og købte den. Nå. Der var kommet en ny model, så de skulle have med den der. Hvad er du passerer i? Den fine her. I Mersen? Ja. Det er vi storbror, der har den. Ja. Så kan man ikke føre samtale, for når først den tænder op, ikke? Det er okay. Det går okay. Nå, den er fedt. Jeg er med. Jeg er også passager. Der holder noget lidt længere. 458'er. Der holder det over. Åh, den grå? Den grå, ja. Ej, hvor dejligt. Den går vi lige hen og kigger på. Den er dejlig. Nå, får du lov at køre en gang imellem? En gang imellem. Hvad er du kørende i? I den røde.
Var det dig? Nå, det men mig. Jeg grinede af den. Ja, ja. Kunne du starte, men der havde du bare ikke kasketten på. Nej, nej. Nå, men du fik ja. Gang i den. Nej, ja, ja, den plejer at starte godt, men den har et eller andet med. Jeg har fået nye tændkabler og sådan noget. Hvis den er varm, og man stopper, og så skal starte igen kort tid. Men det er med indsprøjtning. Nå, jeg sidder det jo ikke for dampning. Nej, så den skal stilles en lille smule. Oha, er det dig, der kører? Nej, det er dig, der kører. Det er mig, der kører den der. Er det dig, der kører den der? Gud, hedder du Bæstet? Det gør bilen i hvert fald. Ja, hvorfor har du sådan en, må jeg spørge om det? Jamen, jeg har altid været vild med biler. Yeah. Og specielt Camaro. Og så har jeg brugt det sidste år, tror jeg, på at bygge den om og lave den, som jeg vil have den. Hvad har du lavet om? Jamen, jeg har fået en ny front, og så er den blevet sænket. Og ny hjul. Og før den fået en ny spoiler. Og hvad hedder de, lurves og alt muligt, wow. Lys, undervogn og wow. Alt muligt. Men prøv at, når jeg ikke bare agerer overrasket, men er oprigtigt overrasket, så er det fordi, det er bare desværre forbløffende sjældent, at man møder en kvinde, der interesserer sig for det. Det er rigtigt. Du må jo også opleve, når du kommer til det her, at du står helt alene. Der er faktisk rigtig mange, der kommer hen og siger, hvor er det fedt, at det ikke bare er en mand, der kører den. Ja. Så, må jeg være så indiskret, vil de så alle sammen være kærester, for man siger, den perfekte kvinde er en kvinde, der også interesserer sig. Den perfekte mand står lige der for mig, og han kører truck. Åh, du er så heldig, mand, hva'? Du er jo inkarnationen af Porsche. Jeg kender næsten ikke nogen, der har en Porsche-tatovering på mellemkødet, som du. Og alligevel, så er du rummelig og viser storsind og har plads til alle i dit liv, og så kommer du til Formula. Ja. Ja. Jamen, jeg er jo ikke gift med et mærke. Jeg er jo draget af sportsvogn og den passion, der ligger i det, og har ligesom alle andre måske også som ung knægt jo altid har drømt om det. Så må jeg sige, at jeg synes, det er rigtig lækkert at se. Nu har jeg været i USA og set det her Carson Coffee for mange år siden. Og jeg synes, det er virkelig lækkert, at man har taget det til sig her og blander alle mærker. Fordi i bund og grund, så deler vi jo bare passionen af brændstof og lækkerhed, ikke? Og ved du hvad, det er ikke nogen hemmelighed, vi kender hinanden, og derfor kan jeg jo fortælle din egen historie lige så godt, som du selv kan. Men du er en af dem, der også bruger bilen, og det har jeg altid haft stor respekt for, fordi du kommer til alle trackdays, og du deltager i alle arrangementer, og er altid ude at køre, og det er fedt. Ja. Og er det pralt at sige, at du kører rundt i en GT3'er som daily driver? Det er sgu da. Ja. Er det ikke toppen af bandkagen? Jo, det vil jeg jo sige. Det er jo, jeg har en GT3'er, og det er en 91 generation 2, og det er jo den sidste med analog uge og det hele, og det kan jeg jo godt lide. Det er jo en drengedrøm, som gik i opfyldelse for nogle år tilbage, og jeg fik selv overbestilt den og sådan nogle ting, og jeg bruger den. Og der er mange, der siger, at du kører for mange kilometer og sådan noget, så siger man, jeg har simpelthen købt den for at bruge. Yeah. Tæt på, I kan ikke være bekendt at begynde at løbe nu. Nej. Vi laver jo et lille program til Formula TV, og jeg vil gerne have en kommentar, men jeg vil gerne starte med at gå til dig, fordi jeg ved, det er dig, der kører DB6'er. Ja, det er korrekt. Ja. Og jeg tænker, om jeg måske kan fortælle dig noget, du ikke ved. Givet, fordi jeg har jo stor respekt for din bilviden. men den der er jo unik i forhold til DB5'eren, fordi at det er aerodynamisk studie, og man begyndte at få en forståelse for det, der hedder camtail. Ja, men ved du, hvad han hed, ham der fandt på det? Han hed jo Cam. Det er navnet. Ja, det er efternavnet. Det er, han har verdens sjoveste fornavn. Ja, Emilio. Bedre? Wunibald. Wunibald. Tænker hedder det. Kan I forestille jer, hvordan han har fået buksevand i skolen hele sit liv, og så tænkt, når jeg bliver stor, så vil jeg opfinde noget for Aston Martin. Som alle har respekt for. Ja, ja. Og som flere firmaer efterfølgende bruger. Ja, det er jeg netop. Det var jo en epoke i aerodynamikens historie. Ja. Det er en sindssygt lækker bil. Og jeg har altid modet mig over, at spejlene sidder derude. Ja, og fordi man skal have meget lange arme, hvis man skal justere det. Præcis. Og hvad med jer to? Hvad med dig? Jeg har naboen. En Vantage 8. Ja, du er ikke en åben. Ja, og kører du åben lige, eller noget? Nej, ikke helt. Tog lige fornøjelsen sidste. Hvad er det nu, fordi at det gør vandet her? Det gør helt sikkert, men at når man kører, så ved du også, så kommer du ikke ind, jo. Du kan ikke se det herfra. Er det den ene gearkasse eller den anden gearkasse? Det er sportshift. Er du glad for den? Ja, for sådan. Kæmpe i hans. Ja. Hvad skal lige vente til det der sportskift her? Du er så den næste. Du er den nye. Du er den nye. Hvor længe har du haft den? En lille år sted. Okay. Og historien med de der fortælles jo, at de er blevet mega, mega driftsikre. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at nogen af de andre Aston godt kunne knirke lidt en gang imellem. Ej, den virker. Jeg skal fortælle dig en god historie om noget, der knirker. Det er jo Mercedes indvendigt. Ja, ja. Så den fungerer. Ja. Skal I køre nogle spændende ture? Skal I et eller andet sted hen? Nu har vi lige mødt den anden nu. Ja. Nå, det er nu. Ja, det er stiftende generalforsamling. Ja. Det er simpelthen, du skal vi stå sammen. Ja. Jeg kører til Le Mans Classic i min DB6'er til sommer. Og så til efteråret kører jeg til Father and Son
rally, som foregår nede i Monte Carlo. Det er ja. Happy Few Racing, ja. Der står for det. Der er tilmeldt min søn og jeg med ja. Selv samme bil. Wow. Og det, der får man lov at holde helt op foran. Det er 49 Astons plus min, eller der er 50 Astons, ja. Kun med far og søn ekvipage på et 2-dages rally nede i Monte Carlo. I hvilken det årgang kommer det? Videre underligt. Er det alle årgange, eller er det vintage? Alle årgange, men der kommer kun én bil med af hver model. Okay. Okay. Ah, og fordi min er, hvad den nu er, så er jeg... Så var det plads, ja. Det var den, der blev indskrevet, fordi der var ikke nogen andre DB6'er, der tilmeldte sig inden mig. Godt. Så der bliver kun én DB6'er. Og I to, I skal finde på en eller anden måde, hvor vi stadig helt kører til Dyrborgen, eller Mille Emilia, eller et eller andet godt. Er det dig, der kører Austin Healey? Selvfølgelig, altid. Hvor er det dejligt, at du kommer ud til det arrangement, så det ikke er bare fine nye Ferrari og stjæler billede. Kør den, som den skal? Ja, den gør. Jeg har renoveret motoren. Det er en 73 914. Ja. 1,7. Nu står der 2,0 på den, men det skal vi lige have skiftet. Mm. Og fuldt restaureret. En sindssygt lækker farvekombination. Er det noget, du har fundet på? Nej, det var original fra fabrikken. Jeg tror, den hedder Sepia. Sepia Brown, ja. Gør den ikke det? Jo, ja, ja, ja. Det gør den. Hvis du vandt i Lotto, du må tage en bil med her. Du kan tage en her. Hvad for en kan du tage? Og kun en. Kun en. Jeg vil nok vælge 812'eren. 812'eren? Der holder dig oppe. Hvad for en er dem? Der er jo et par. Ejeren kalder sin 812'er for brumbassen. Nå, så er det den gule. Det er den gule. Ja, der var nemlig en gule 812'er. Så det er tænkt det nok. Vi ser, den hedder brumbassen. Ja, hej. Vi vil være med i vores lille program. Vi laver Formula TV, og vi samler bare en masse små kommentarer ind. Ja. Og du har lige fået din gule bil ud at køre. Ja, ja. Ja. Er du glad? Ja, ja. Har du fået et klip i kørekortet endnu? Nej. Ikke endnu? Nej, nej. Nej, tænkte du på for en larmer eller hvad? Nej, nej, men fordi når man har en 812 Superfast der i Jallo Fly, så er det bare et spørgsmål om tid, det ved du. Nå, ja, nej, jeg er faktisk ikke blevet stoppet. Nå, byha. Ja. Det er den 16. april. Solen er ved at brænde igennem, og der er faktisk lidt forår i luften. Vi er ved at runde af med dagens Cars & Coffee arrangement, som startede hos Formula i Lyngby, og som er kørt i fælles flok op Strandvejen herop til Helsingør, hvor vi har haft fornøjelsen af Christians Kaffe, der er navnet Cars & Coffee. Og jeg må sige, det er gået over alt forventning. Der har været rigtig, rigtig mange mennesker. Vi kan ikke tælle bilerne, så mange er der. Det er alle mulige blandede bolcher. Skæve, skøre, sjove, mærkelige biler. Og i dem skæve, skøre, sjove, mærkelige og vidunderlige biltosser. Der er næsten ikke noget bedre end sådan et arrangement her. Alvorsdelen, som jeg prøver at berøre i den anden speak, er jo, at mange mennesker får ikke rigtig brugt deres biler. De drømmer om bilen, så får de endelig bilen, så får de den ikke rigtig brugt. De kan ikke køre på arbejde, de kan ikke køre i skole, de kan ikke lede. Så det handler om at få skabt nogle forskellige miljøer, nogle fora, hvor man kan mødes blandt ligestillede, dyrke sine biler og slå ud med armene og fortælle og være glad og være stolt. Og det er de her arrangementer, Cars & Coffee, et blændende eksempel på. Forleden i Vejle og nu i Lyngby, Skråstrej i Helsingør, og det er bare en stor fornøjelse at være med. Jeg står nu med en kaffekop i hånden, og det er der en symbolik i, fordi jeg vil så gerne have nogle flere abonnenter, for det bliver min succesmål på. Så nu rækker jeg kaffekoppen frem mod jer. I sidste film var det hatten, jeg rækker frem til. Tryk på den der abonnementsknap. Få dem, I kender, til at trykke på den. Få dem, I går til bordtennis med, til at trykke på den. Stop nogle mennesker på gaden, for dem til at trykke på den. Og mens vi venter på det, vil jeg bare sige tak, fordi I ser med.